Ernte. Nej, jeg skal nok råbe højt, hvis der er noget. Kig bare alligevel, så du vender dig til at kigge. Hvis jeg kigger bare for alligevel. Jeg skal nok råbe højt, hvis der er noget. Flot kørt. Pas på. Bare rolig, bare rolig. Du stopper nu. Hej. Når du kører hernede, så skal du bare have god fart på, så bare videre.
Øj, sej. Mærk, sneen holder næsten fast i skiene. Jamen, jeg kan godt, så kan jeg se fint med, hvordan I kører.